alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal jeg vise noget slime unboxing, tror jeg. På grund af, at, jeg skal lade den her. Vi har købt sådan en slime unboxing. Nu har jeg lige åbnet den. Ja, jeg kom godt nok til lige at åbne en. Jeg kom lige til at åbne en. Men de andre ting har jeg ikke åbnet, og har heller ikke prøvet dem rigtigt. Men nu skal jeg lige have låg på den her. Og de fleste de pakket i poser, så jeg har bevis på, at jeg ikke har åbnet nogen ud over en. Den har jeg lige åbnet. Det var sådan en mystery slime, hvor det var, at det er fordi man kan få forskellige slime ting. Men der stod der, at man vil få, nu holder jeg lige her, så jeg ikke så godt kan se. Man kunne få 2 ruller slim. Og så kunne man få sådan 2 af dem her. Vi troede, det var sådan noget, man kunne putte i slimen. Men det var det faktisk ikke. Det var bare slim, hvor der var sådan nogle små ting i, sådan nogle sommerfugle, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke kigget så meget på det, men man kan få sådan. Det ser i hvert fald sådan her ud. Og de andre viser jeg ikke lige på grund af, I må ikke se, hvad for en farve slimen er. Men det der, hvor der var mystery, det var sådan en her. Jeg kan lige åbne, så kan jeg lige vurdere det. Og hvis jeg lige kan få det ud her. Ja, det er svært at få ud, kan jeg godt sige. Jeg vender tilbage, når jeg har fået ud. Det var lidt en kamp, jeg blev nødt til at bruge den her for at få det ud. Men jeg fik det ud, og det klister altså ret meget til koppen. Ja, det er i hvert fald ret sejt. Jeg synes i hvert fald, det er ret sjovt at lege med sådan noget her slim. Og jeg har heller ikke så meget sådan rigtig slim udover det her, vi købte i dag. Og vi købte det i Kvickly, og det var, sat ned til 50 kroner, tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, om man kan høre det her på videoen, men man kan høre, der er ting i. Jeg ved ikke, om man kan høre det på videoen. Og det er ret klistrende. Hippetov. Ja, nu går vi videre til næste ting. Ja, men det er i hvert fald lidt svært at få ud det her. Men man skal bare lige bruge nogle kræfter. Og jeg plejer at bruge den, eller jeg bruger den her, tror jeg. Eller en ski, eller et eller andet. Ja, men det er i hvert fald svært at få ud, kan jeg lige så godt indrømme. Men det er virkelig sjovt, det her. Det er virkelig sjovt. Også på pakken, der kunne man se, der var sådan noget her. Det så virkelig sjovt ud. Og det tror jeg faktisk også godt, man kunne få i pakkerne. Og det var det, jeg troede, jeg ville få i den der mystery. Jeg vidste heller ikke, det var mystery, fordi der var sådan noget papir udenpå. Jeg vidste heller ikke rigtigt, hvad det var, fordi det var i en pakke, så jeg kunne ikke rigtig se, hvad det var. Men jeg tænkte, vi skal kigge på den her. Nej, ved du hvad, vi kigger på de der 2 slimeboxes. Nu kommer jeg til at vise den lille. Ja, der er en i lilla og en i regnbue. Så jeg åbner den her lilla af. Så er lige den her. Gør sådan noget. Og så. Jeg vender tilbage, når jeg har fået det ud. Jeg har prøvet at få det ud. Det sidder lidt fast. På en måde, hvis man kan sige det. Men jeg fik det ud nu. Jamen, det var fordi, det var virkelig svært. Jeg blev nødt til at bruge den her kuglepen, så at få det der ud med, fordi at det er virkelig svært at få ud. Men ja, jeg bruger den anden i hvert fald. Ja, så kan du få en kniv eller en ske. Det er meget vandet det her. Men jo mere jeg rører ved... Ja, det er meget vandet, men det er sjovt at røre ved. Det er virkelig sjovt, men man skal huske at vaske fingre, når man rører sådan noget her jelly noget. Og det her, det er brutteslim. Jeg ved ikke, om I kender brutteslim, men jeg kender det godt. Jeg har set nogen der laver YouTube, som har købt sådan noget her til deres børn. Blandt andet Sandville Family, tror jeg, også har haft sådan nogle brutteslim, men bare ikke det her. Jeg tror, det er lidt noget nyt noget, de har lavet sådan en boks der. Det kan godt være, at jeg har haft det i noget tid, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, det er sjovt med sådan noget slim. Det er i hvert fald meget vandet, men det er virkelig sjovt at røre ved. Synes jeg. Synes det er rigtig sjovt at røre ved. Men som I kan se, det er sådan, man kan se,
at den er meget sådan klistret, så man skal huske at vaske hænder. Ja, men jeg tror, at den her, den er lidt ligesom den her. Den er bare meget sej, fordi den er regnbue. Og man skal i hvert fald ikke tabe det, hvis man har et gulvtæppe. Yes. Det er okay nemt at få af bordet i hvert fald. Det er i hvert fald nemt. Når man har sådan en dug på, så er det nemt. Når man har en dug på, så er det nemt at få af bordet. Men hvis man leger med det nede på gulvet, så skal man passe på at smide det i et gulvtæppe. I hvert fald sådan noget her. Ja. Lad os komme videre til næste. Og det er den her regnbueslim. Jeg vender lige tilbage, når jeg har puttet det her slim ned i den her boks. Og når jeg har fået det her ud. Vi skal lige prøve. Så. Jeg vender tilbage, når jeg har fået det helt ud. Jeg kan da godt se. Der var sådan et ekstra låg i, så det hænger ikke sammen, så det skal jeg selv gøre. Det tror jeg, der er hver gang. Prøv at tage det gule op. Ja, det tror jeg også. Ja, det er der. Ja, det får jeg lige lov til at se, for det er sådan, men det kommer nok til at tage lidt tid. Jeg prøver i hvert fald. Vil du blande det hele sammen, eller hvad? Ja. Det tror jeg. Det tror jeg vil. Men jeg tager lige alle op. Du hjælper lige med at tage de der ting op, for det kan jeg i hvert fald ikke finde ud af. Nej, det er også lidt nemmere. Men det er smart. Er det ikke sjovt? Jo. Det synes min mor ikke. Jo. Meget sjovt. Meget sjovt. Whoopa. Så er der blå. Tak. Ej, der er lige sådan en. Whoopa. Så skal vi have den sidste farve op, det lilla. Eller lyserød, hvad I nu vil kalde det. Jeg synes da godt nok også, at jeg får lidt slime på her nu. Ja, så skal vi ud og vaske hænder. Ja, for jeg laver mad. Ja. Hjælp. Mor. Ja, Du tager ikke skade og slim. Nej. Værsgo. Må jeg godt smide det der væk? Ja. Og så putter jeg det bare ned. Jeg behøver ikke det der igen. Det må jeg smide væk. Og det her. Ja, jeg har det bare samlet i en bøtte, når jeg har blandet det sammen alligevel. Okay. Det sidder fast på mine hænder. Jeg tager lige det her papir, som jeg tog. Så. For lige at flytte op. Tager den her igen. Den blå. Det kan man ikke. Hvad? What the heck? Det kan man ikke få op. Vent lige, jeg vender tilbage, når jeg har fået det op. Jeg kan stadig ikke få resten op. Sådan. Jeg elsker slim. Det var lidt mærkeligt, at jeg puttede sådan. Ja. Jeg prøver lige at få resten op. Eller er det noget værd? Nej. Men jeg skal jo også beholde bøtterne. Nu, okay. Vi får lige lov til at se her. Der er gul. Der er blå. Og der er purple. Jeg skal lige have noget. Og der er lyserød. Der er lige noget papir med, som jeg lige skal ud. Sådan. Ja, vi er ikke engang færdige med den her video. Det er først der regnbueslim der. Der var lidt besværligt, synes jeg. Og så er der den her. Falder ned med det. Videre. Jeg skal prøve at blande det sammen, så jeg vender lige tilbage, når jeg prøver at vende det sammen, tror jeg. Eller jeg prøver lige at vende det sammen. Ja, det har en lang video, eller ej? Det ved jeg ikke. Jeg har bare... Nu kan jeg ikke fortryde. Nu har jeg blandet om. Eller nu har jeg blandet det lidt, men det skal nok blandes lidt mere. Det føles lidt ligesom det der før. Ja, det er nok lige meget, tror jeg. Jeg skal hen og i slim. Jeg skal også snart spise nu. Jeg tror klokken den vil være 5 eller sådan noget. Ja. Hoppa. Det sidder sammen nu. Max! Se her, Skætti! Prøv at se, nu skal min hund se det. Jeg tror ikke lige at kæle for ham, men kan I se ham?
Han skal helst ikke komme for tæt på deres slim. Jeg skulle bare lige vise ham min flotte blanding her og slimet. Nu er det blandet, så nu skal det her i. Whoops. Og så skal vi videre til de her 2 mistling. Eller det er jo ikke mystery længere, men... Eller det var den andre mystery. Men de var jo mystery, inden jeg kiggede, hvad det overhovedet var. Ja. Jeg skal prøve at mærke det nu. Jeg tror lidt, det er den samme følelse som det der, men lad os nu se, om det hvorfor en følelse der. Den her skal jeg nok bruge en saks til. Eller hvad? Kan jeg gøre sådan her? Kan jeg poppe det? Nej, det kan jeg ikke. Jeg får lige min mor til at hjælpe med at pakke de her 2 op. Jeg får hende til at pakke begge 2 op på samme tid. Så jeg tager lige de her 2 op, og så får jeg hende til at åbne dem. Så lægger hun den herned, og så kommer vi videre i videoen. Eller igen. Det tog lige lidt tid, for vi skulle lige finde saks. Jeg har pakket dem op, så når jeg åbner, så er det lyserød eller rød eller blå. Lyserød eller blå. Albert bestemmer. Blå. Det er en af mine yndlingsfarver. Det går til at sige. Og de er pakket helt op. Så, se her du. Og det er ikke de samme ting deri. Det her det er sådan noget glimmerstøv. Den anden er vist prinsessekroner deri. Det er ikke sådan, så man kan strække det, men det er virkelig sjovt at røre det. Og det lyserøde, det er ens, det er bare en anden farve og nogle andre ting deri. Jeg elsker slim, jeg har bare aldrig næsten haft noget slim af en eller anden grund. Jeg følger også en på YouTube, som laver sådan slim, hvor der hun stikker en mikrofon ud i slimet. Det er satisfying. Jeg ville synes, jeg kunne lave mit eget slim. Det kan man også godt. Det er bare sådan, jeg laver ikke rigtig mit eget slim. Det er faktisk første gang, jeg har slim, tror jeg. Jeg tror faktisk, det er første gang, jeg har haft slim. Nej, jeg har haft en lille smule slim af sådan en gave, jeg har fået. Men der fik jeg kun sådan en lille bitte smule slim. Jeg skal også snart spise. Jeg skal frække den så. Ja, det er meget basic det her, men det er virkelig dejligt at røre ved. Men I gider ikke se på mig helt derinde. Jeg skal også snart spise. Jeg er lidt været sulten. Man kan også putte nogle af dem her i. Jeg har det er sådan nogle glimmeting. Det tror jeg gør en dag, men det skal jeg nok filme. Det tror jeg filmer også. Så tager vi lige et sidste kig på den lyserøde, og så vil jeg sige bye bye til jer. Og husk at følge med på YouTube, fordi at jeg lægger altså tit videoer op igen. Der har været lidt, hvor jeg ikke har lagt, lange videoer op, sådan YouTube lange videoer-agtigt. Men det er på grund af, at jeg har ikke rigtig haft noget at lave. Eller jeg har lavet mange sjove ting. Jeg har bare glemt at filme det af en grund, men også fordi, at jeg er ikke ligesom Chef og Mika for eksempel, som filmer alting, når de laver noget spændende. Jeg vil også gerne en gang imellem gøre noget, uden min telefon skal gå i vejen. Men det her, det skulle I selvfølgelig lige se med det her slime. Men jeg har til gengæld lavet rigtig mange shorts videoer. Det må jeg også meget gerne give et like. Og jeg har også lavet et lille opslag med videoer. Så der er ikke så mange, der liker opslag. Fordi der ikke er så mange, der ser mine videoer. Udover min bedste veninde og min morfar og min familie. Nok om det. Ja. Men hvis I ser den her video, så husk at give et like på min opslag, så jeg ved, at I kunne tænke jer at se hestevideoer. Det er på grund af, at jeg spurgte jer, om I kunne tænke jer at se mig lave nogle ridevideoer, når jeg er op til ridning. Og det har jeg ikke rigtig svaret på. Men det tænker jeg godt, I gider, hvis I ser mine videoer. Så derfor
på fredag, der skal til ridning, så laver jeg en lille ridevideo, hvor I får lov til at se, at jeg skal ride. Men det her, det giver nok 7 ud af 10. Og skal jeg lige vurdere dem alle sammen, inden vi siger farvel? Ja, det gør jeg lige. Og så ses vi jo egentlig på fredag igen. Den her, den gav jeg 7. Den her giver jeg også 7, for det er lidt det samme. Den her, den giver jeg 9. Den her giver jeg 8. Den her giver jeg 10 ud af 10. Tak fordi I så med. Husk at se med på fredag, når jeg laver en video. Jeg har også lavet en video, hvor jeg rider på en hest, der hedder Pipse. Så ja, følg med på YouTube. Og så ses vi bare på fredag. Bye bye guys.